Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af The Gentleman. Vi har endelig fundet en klub, eller jeg har endelig fundet en klub, og det tog alligevel lidt lang tid, før vi fandt den her klub. I spillet der er det taget fra, jamen, hvad er det taget? 3 måneder må det være. Vi er allerede kommet til september måned, og men det forklarer jeg lige mere om. Vi er kommet til en ny klub, og det er simpelthen Grindavík UMF. Hvad UMF står for, det er jeg ikke helt sikker på. Men det er på Island. Hernede på den vestvendte kyst, helt ude på spidsen her, der har vi byen. Jeg tror, den hedder Grindavík. Det hedder byen. Og det er jo i Island, eller på Island. Og det er jo meget spændende at se, hvordan det her det bliver. Jeg har aldrig været manager på Island før, så det bliver noget helt nyt og skal til at ud og prøve det. Skal vi sådan der. Men i hvert fald, den her lille flække, den er ikke særlig stor. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange indbyggere der er. Det har jeg ikke undersøgt nu. Men i hvert fald, Grindavík, ude i middle of nowhere. Sådan der. Og vi skal spille på Grindavík-Ullur. Hedder vores nye hjemmebane. Og lad os så prøve at se, om vi kan se det derude fra gaden af, ind mod stadion. Det er herinde bagved. Vi kan se tribunen her. Der er også en bakke, kan jeg se. Hvor lang. Jeg tror ikke rigtig, vi kommer så tæt derpå end det her. Men det herinde bagved, den ligger. Og ja, det bliver selvfølgelig meget spændende at se, hvordan det kommer til at spænde af. Men det er et flot område. Det er en flot by, tror jeg. En flot havn. Vi kan prøve at se, om vi kan komme ned på havnen og kigge lidt. Der er lidt street view. Vi vil prøve herfra at se. De har lavet noget strand protection her. Men det er jo et flot, flot, flot område. Så vi tager hele ned fra den fra østeuropæiske blokke til at komme helt ud i det her område i middle of nowhere på Island. Så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at spænde af. Vi prøver at kigge lidt mere på klubben lige her om et øjeblik. Og ja, her er vi så i Grindavík UMFG hedder det faktisk. Her i spillet i hvert fald. Og Grindavík, jamen, de ligger nummer 2 i ligaen. Der er 2 kampe tilbage. Vi skal bruge 1 point for at rykke op. Deres tidligere manager er simpelthen rykket videre til Stjarnan. Altså op i den bedste islandske række. Vi spiller i den næstbedste islandske række. Så det er lidt en gave, vi har fået. Lad os sige det sådan. Vi skal spille imod Víkingur Ólavsvík og et eller andet hold fra Reykjavík. Som henholdsvis ligger nummer 6 og 7. Så må ikke vi kan sikre os en oprykning meget meget hurtigt. Det håber jeg i hvert fald. Truppen. Nu er det sådan i Island, der har de åbenbart ikke sådan en U19 trup som vi kender det fra andre europæiske lande. Så der er en meget meget bred trup, og det har taget mig lidt tid at lige finde hovedet her i. Hvad kan vi bruge det her? Jeg har simpelthen valgt at have to sidste kampe, jamen der blev det bare en fuldstændig basic opstilling. Jeg har ikke gør mig yderligere tanken omkring den, og så sikrer mig det point, og spiller det igennem, og så begynder at oparbejde noget nyt til den kommende sæson. Så ja, økonomisk, der er de problemer. 6 millioner minus, så nok ikke her lige i første omgang, vi får et trænerbevis, men altså nu tænker jeg, at vi skal blive her et stykke tid i hvert fald, og så må vi se, hvordan vi kan udvikle klubben, og hvordan vi selv kan udvikle os. Om jeg kan få et trænerbevis, for det har jeg ikke endnu. Jeg har ikke fået noget trænerkursus i noget som helst. Så jeg har kun de her få tal, som jeg fik nede i Ukraine i Metallist. Så det bliver spændende at se, om vi kan sikre os oprykning. Det gør vi nok højst sandsynligt. Og så gælder det selvfølgelig om at sikres overlevelse i næste sæson, hvis vi kommer så langt. Der er lige noget pres med, jeg er lige kommet til klubben.
Det har jeg efterhånden prøvet en del gange, når jeg spiller Journeyman. Så jeg ved næsten godt, hvad du spørger mig om. Så er det der. Godt. Der er også noget kontraktforlængelse, det kigger vi på senere. Det vil jeg ikke bruge tid på endnu. Vi må have 5 udskiftningsspillere i den her Diddly Dalt Carla. Jeg håber godt, det bliver lidt anderledes op i Pepsi Dalt'en. Kamre eller 7 udskiftning. Ej, det hjælper lidt på det. Jeg hader det, der kun er 5 eller 4 udskiftninger og bruge 2 af dem eller 3 af dem eller meget du bruger. Det jeg må forhåbentlig bruge dem alle. Så. 3 på nyheds, okay. 5 udskiftninger. Okay. Det bliver spændende det her. Skal vi have en målmand med? Vi vil godt lige have en angreb med. Sådan der. Men umiddelbart så ser startelveren ser faktisk ganske lovende ud. Det synes jeg faktisk. Så nu må vi se om vi ikke kan sikre os de bare 1 point i hvert fald, og så få oprykningen. Og så er måske ikke ligesom vi allerede få en titel her i efter første 2 kampe. Det er meget meget mærkeligt. Jeg har ikke prøvet sådan at komme med en slutning eller lige en slutning til sæsonen. Det har jeg altså ikke. Nu får jeg smidt nogle af de her ungdomsspillere ned på. Prøv at se, de forsvinder bare ikke herfra. Det bliver godt nok noget rodet noget, det her. Svanbjørn Andersen. Ja, det må jeg kigge på. Jeg kan slet ikke overskue det lige nu. Jeg synes godt nok, der er mange spillere. Også dem, jeg ikke kan spille sådan. Altså bare rygte. Den er blevet lavet ligesom en hvad hedder det, en rugekasseklub. Og hvor jeg skal spite min egen spillere, tror jeg. Nej, det. Jeg er ikke helt sikker på det her. Det virker meget, meget mystisk. Men okay, sådan er det. Det er der ikke så meget at gøre ved. Der er noget taktisk briefing. Det kører vi lige. Vi har ikke så meget at sige lige umiddelbart lige nu. Nu skal vi bare have 1 point som minimum. Og så få den her oprykning på plads. Det vil være rart. Se fornuftigt ud. Jeg tror faktisk, at det er ved. Er vi rykket op? Det er vi. Ud at spille i næste kamp for klubben, så er vi rykket op. Okay. Det er meget, meget mystisk. Jamen, så har vi sikret oprykningen. Så er bare spørgsmålet, om vi skal blive nummer 1 eller nummer 2. Og det kan vi også selv afgøre, for de har spillet deres kamp, og den tabte de. Så vi finder 2 sidste kampe, så har vi sikret os en oprykning. Eller hvad hedder det, førstepladsen og en pokal. Det er meget, meget, meget mærkeligt. Ikke fordi jeg skal tage æren for noget som helst her. Det har jeg ikke rigtig fortjent endnu. Det var jo kun gave, at han smuttede til stjerneren, den tidligere manager for klubben. Nå ja, men så har vi da prøvet det med. Fint, fint. Jamen, vi er da bare klar til kamp så. Rykker op oprykken uden at få en eneste kamp endnu. Det er alligevel rekord. Det har jeg aldrig prøvet før. Nå. Men det kan vi kun være glad for. Og vi spiller selvfølgelig. Jamen det er jo lige før det er selvfølgelig, at vi skal spille gul og blåt jo. Vi er jo gul og blå åbenbart. Det var vi også i Metallist. Så ingen forskel der. Så har vi fået noget på CV'et i det mindste. En oprykning i Island har fået på CV'et nu. Uden at have gjort noget for det. Det synes jeg alligevel, det er bare sjovt. Men derfor er der ikke nogen grund til at smide det væk. Eller ødelægge det. En god stemning her. Ja.
bagud på straffespark. Det er skidt. Det er godt mål, der. Vladimir Tufikisic. Vores udlandsk spiller i hvert fald må det være. Han fik islandsk med til. Sådan. Lægger stadig nummer 2. Ah, det kunne være fedt at vinde ligaen. På 2 kampe. Det kunne være fedt. Vi kan stadig godt nå det her, drenge. Kom så. Forlang mere. Undskyld. Kom så. Vi skal godt sætte lidt, for vi skal vinde. Hvis vi skal blive nummer 1, så skal vi op og vinde. Skal vi vinde en kamp i hvert fald? Det var den nemlig godt sætte ind, det der. Nej, der var offside. Det var ellers godt sætte ind, må jeg sige. Jeg tror ikke, vi når off. Hansik er træt. Helgason kommer ind i stedet for. Prøver vi en ny angriber ind. Skarbrætter. Sådan der. Kom så. Vi skal op og vinde den her kamp. Kom så, drenge. Hvis nogen lige har fortjent den her oprykning her. Med mig bag roret. Sådan der. Afsted det går. Whoopsie. Helgason. Kom så afsted. Helgason. Ligger ned over. Dobbelt målscorer Vladimir Tufsekic. Lidt heldig mål, men det tager vi gerne med. Nu lægger vi nummer 1. Ja, der skal ikke meget offensiv mere. For pokker der. Ja, det kostede sig lige der. Det glemte jeg sgu. Nå, så må vi køre meget offensivt igen. Kom så. Nej, det ser nok kun ud til, at vi kommer. Ja, yeah, okay, 2-2. Det var ikke helt. Det var ikke helt godt nok. Den vil jeg gerne have vundet, den her. Så tager vi bare mod Knatsbyr. Men nu får der gå jo. Hvorfor skal jeg altid vælge de der lande, der er så svært at udtale? Hvorfor var jeg bare skulle tage til Danmark til FC Roskilde eller et eller andet, som man kan finde ud af? Nå. Første kamp overstået. Og det gik jo sådan set meget godt. 2-2, det er da okay. Prøv lige at lave lidt om. Har vi ikke nogen, der er lidt bedre? Det er også gået helt galt med det her. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Nå. Jeg vender tilbage lige lidt med den næste kamp. Den sidste kamp i sæsonen. En sæson, der har for mit vedkommende været en kamp indtil videre. Men det tager vi gerne med. Så er vi klar til sæsonens sidste kamp mod Rotur Reykjavik, må det hedde. Ikke så mange ændringer. Jeg prøver lige at sætte en... Hvad var det nu, jeg havde ændret? Jeg havde en eller anden, jeg kan ikke huske, hvad det var. Nå, det er også lidt meget. I hvert fald sidste kamp for sæsonen. Og så må vi se, om det er nok til at... Rykke op. Jeg ved ikke om vores rival i tabellen, om de har spillet deres sidste kamp. Kan vi nok se om det er et øjeblik. Men spiller i hovedstaden mod et Reykjavik hold. Starter med at have den ud til et målspark. Fint nok. Ej, Selfoss de spiller nu. Det er lige kommet foran, kunne jeg se. Eller hvad?
Nej, det gør det ikke. Nej, jeg tror ikke, vi kan nå det. Nej, fordi jeg har... Ja, det kan vi desværre ikke nå. Så vi må tage til takke med en anden plads. Det var også okay. Jeg kan ikke få lavet for langt at vinde det første trofæ i efter to kampe i en klub. Så sådan det. Meget stille første leg. Skal ikke alverden lige nu. Jørgensen. Holm. Markius. Der scorer han igen. Tufcetic. Han er en, der skal holde sig med i hvert fald. Han skal i hvert fald blive i klubben. Det er helt sikkert. Han har godt nok gjort det godt. Indtil videre 2 kampe, 3 mål. Det er jo næsten mere, man kan forlange. Kom så. Nej. Godt lige forlange lidt mere. Tosic. Du var tæt på mål, men ikke tog den. Kom så, bliv ved med at presse. Fint nok. Tilfreds, det er fint nok. Vi er ryddet op, så vi skal ikke til at lave alt muligt store forkromede udsagn, der hedder det, til gengivelse. Sådan, der kom så frem med den. Jørgensen. Hansic. Dorstrasson. Tosicic. Lægger ned over, og der. Marcius. Godt spillet, drenge. Lige have det balanceret. Ikke så meget frem. Ofori. Den går frem mod Tosic. Ah, mister bolden. Okay, vi skal have en ny målmand. Han er da pivring. Han tager der ingenting. Djokatovic. Ny midtbanemand. Andras Kolar. Offensiv. Helgason. Hilmar McShane. I stedet for Holm. Kom så. Vi kan jo bare kaste hele pivetræet frem. Om vi taber eller vinder, det er lige meget lige nu. Eller taber eller stuegjort. Vi skal op og vinde. Kan vi lige så godt lige prøve. Sådan der. Tosicic. Han skulle spille den over. McShane har stået fri derinde. Trinskar. Og Helgason. Ja, frispark. Djokatovic. Ud til Trisnikar. Marcius. Sådan der, Tosicic. Altså, mine kanter, de fungerer i hvert fald ganske fint. Det ser faktisk ganske fornuftigt ud. Tved Hansen. Tromstern. Ja. Det var lige ved at gå galt. Sådan der, fik den væk. 2-2. Ja, det er jo ganske godt, men det er jo fint nok. Det var den her sæson. En meget, meget kort sæson. Men sådan det.
Det blev lidt en lidt mærkelig afsnit med en meget, meget kort sæson. Nu skal jeg til at bruge pausen her på at få bygget noget nyt op. Og gøre klar til, at vi skal spille i den bedste række. Det blev meget interessant at skal være et oprykkerhold nu i den bedste islandske række. Så må vi se, hvor langt det rækker, om vi kan overleve. Og skal endda komme længere op end det. Men jeg kommer, så bliver det svært, vi har ikke nogen penge at købe ind for eller noget som helst, så vi må se, hvad vi kan få. I hvert fald, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I vil følge serien stadigvæk. Nu har der godt nok lige været en lille pause, men jeg håber stadigvæk, I vil følge med. Tusind tak, fordi I så med. Kan jeg det godt. Hej.